Okay. Beviset for en lineær funktion for a og b. Formlen for en lineær funktion er y er lige med ax plus b. Og en lineær graf kunne for eksempel se sådan her. Og så udvælger vi 2 punkter på grafen. Det første kalder vi x1, y1. Og det næste kalder vi x2, y2. Og vi ved, at de her 2 ting gælder. Fordi vi ved, at de 2 punkter ligger på grafen. Og så får vi en god idé. Altså sådan her ud. y2 minus y1, det må så være det samme, fordi vi ved, at y2 det er det samme som det der, og y1 er det samme som det der, så kan vi sætte den ind sådan her, så den kommer til at hedde ax2 plus b minus ax1 plus b. Og så skal vi have ophævet parenteserne. Og den første det er bare en plusparentese, den må vi bare ophæve, men den næste er en minusparentese, og så skal fortegnet egentlig laves om, så det bliver altså til en minus det der. Så nu er y2 minus y1 er lige med ax2 plus b minus ax1 minus b. Og så kan vi jo så se, at plus b minus b, det giver ingenting, 0. Så de går ud med hinanden. Tilbage står så y2 minus y1 er lige med ax2 minus ax1. Og når vi så har a her ganget med x2 og a her ganget med x1, så har vi en regneregel, der siger, at den må hedde a parentes x2 minus x1. Og for så at isolere a, så skal vi dividere med x2 minus x1 på begge sider. Den kommer til at se sådan her. Divideret med x2 minus x1 er lige med a. Og så har vi vist formen for a. Beviset for b i en lineær sammenhæng. Der behøver vi kun at tage udgangspunkt i et af punkterne, fordi at vi allerede kender vores a-værdi. Så hvis vi tager sådan her, y1 er lige med ax1 plus b. Så skal vi have isoleret vores b, og det gør vi ved at trække ax1 fra på begge sider. Så den ender med at hedde y1 minus ax1 er lige med b. Så har vi bevist b. Okay, så er vi nået til at bevise eksponentiel udviklingslinje, som hedder y giver b gange a i x'ene. Og når vi har en graf for eksponentiel udvikling, som kunne eksempelvis se sådan her, og vi har 2 punkter, som ligger på vores graf, så ved vi, at de her 2 punkter, de automatisk også vil passe ind i vores ligning her. Og vores givne 2 punkter her, der kalder vi den første x1, y1, og den næste, den kalder vi x2, y2. Så skriver vi dem op. Godt. For at komme videre, så skal vi dividere dem fra hinanden. Det gør vi på følgende måde.
Grunden til, at vi dividerer dem fra hinanden, det er fordi, så kan vi komme af med b. Så den er her ikke længere. Når man har to tal, hvor at potensen ikke er det samme, men hvor at selve tallet er det samme, som her, hvor at a er a begge steder, men vi har en x2 og en x1 her, så har vi den potensregel, der hedder, at vi må tage de her to tal og sætte de to potenser i samme potens, hvor vi trækker dem fra hinanden. Så, nu ser vores ligning altså sådan her ud. Y2 divideret med Y1 giver A i x2 giver minus Y1. Nej, x1. For at fjerne x2 minus x1, hvilket vi skal gøre for at isolere A, skal vi tage kvadratroden af det. Eller x2 minus x1 rod. Det kan vi gøre på følgende måde. Og når man gør noget på den ene side, så bliver man også nødt til at gøre det på den anden side. Hvilket er grund til at jeg også tegner den op på venstre side af stykket. Sådan der. Og når vi har gjort det, så kommer vores formel til sådan her. Vi skal lige lidt længere ned. Altså har vi nu bevist A. Okay. Nu skal vi til at bevise B. B er lidt nemmere at bevise, da der ikke skal ske så meget. Vi har 3 led i vores ligning her. Vi har Y, B og AX. For at trække B over, eller for at lade B stå alene, bliver vi nødt til at trække AX over til Y. Da AX er ganget ind i ligningen, kan vi dermed dividere det ved at sige Y divideret med A i x'ene giver B. Altså har vi allerede bevist B. For at bevise A i potentiel udvikling, starter vi med formlen for potentiel udvikling, der hedder Y er lige med B gange X i A. Og en potentiel graf, den kunne fx se sådan her ud. Så har vi 2 punkter på grafen. Igen hedder x1, y1 og x2, y2. Og når vi ved, at de 2 punkter ligger på grafen, så må de altså gælde, så må den her formel altså gælde. Så det hedder y2 er lige med b gange x2 i a, og y1 er b gange x1 i a. Så får vi en god idé, der går ud på, at vi dividerer de to. Så vi tager y2 divideret med y1. Og når vi ved, at y2 er lige med b gange x2 i a, og y1 er lige med b gange x1 i a, så kan vi altså bare sætte dem ind på den anden side, som hedder b gange x2 i a divideret med b gange x1 i a. Og når vi har herovre, der kan vi jo se, at b divideret med b er gået med hinanden. Og så har vi et tal her, x2 i a, og et tal divideret med et tal, der hedder x1 i a. Og så har vi en potensregel, der hedder, at vi må hive a ned ud foran en parentes. Så den kommer taget y2 divideret med y1 er lige med x2 divideret med x1 opløftet i a. For så at fjerne potensen a, tager vi log af på begge sider. Så på den her side, der kommer den til at hedde log til y2 divideret med y1. Og på den anden side, der kommer a noget foran, gange med log til x2 divideret med x1. Så skal vi have isoleret a, og det gør vi ved at dividere med log til x2 divideret med x1 på begge sider. Det kommer til at se sådan her.
divideret med log til x2 divideret med x1 er lig med a. Så har vi vist a, men hvis vi lige skal få det til at se lidt pænere ud, så kender vi en regel, der siger, at når vi har log til et tal divideret med et tal, så er det samme som at sige her log til det ene tal, 2, og så trækker vi log til det andet tal fra. Og altså log til x2 minus log til x1 er lig med a. Så har vi vist formen for a i potentiel udvikling. Så skal vi bevise b i den potentielle ligning, som hedder y giver b gange x i a'ene. Og ved at gøre det, så dividerer jeg x i a'ene fra på begge sider, så b bliver isoleret. Det ser sådan her ud. Altså har vi bevist b.